Hej og velkommen til den her vejledningsvideo. I dag vil jeg vise dig, hvordan du påfører vores lashclusters på bedst mulig vis. Inden du starter, så er det vigtigt, at for at optimere holdbarheden, så renser vi vores øjenområde, lader det tørre, og så kan vi påbegynde vores påføring af lashclusters. Når du skal til at i gang med at påføre dine lashclusters, så sæt dig et godt sted med noget godt lys og et lille spejl, og så kan vi påbegynde vores påføring. Et godt fif, det er altså, at hvis dit spejl har mulighed for det, så vip det. Fordi på den her måde, så kan vi se vores vipper nedefra og kan placere dem meget mere korrekt. Inden vi påfører vores bond og går i gang, så er det altså en rigtig god idé at bukke dine øjenvipper. Allerførste step er vores bond. Det vigtigste her, det er altså, at vi får placeret det 1-2 mm over vandlinjen. Derudover er det altså også rigtig vigtigt ikke at påføre for meget produkt, da det her ikke hjælper på holdbarheden. Når du har påført første lag, så vent 20-30 sekunder, og herefter påført andet lag. Nu er det tid til at påføre dine lashclusters. Det absolut vigtigste, når vi skal påføre vores lashclusters, det er, at de bliver placeret 1-2 mm over vores vandlinje, da det ellers kan ødelægge holdbarheden og irritere dit øje. Placer første lashclusters yderst på øjet og lidt indad mod midten. Fortsæt på samme måde resten af øjet, og husk, at de godt må overlappe hinanden. For mig tog det her altså kun 3 minutter, og nu er det altså tid til at klemme vores vipper sammen. Jeg påfører en lille smule serum på min applikator og klemmer dem sammen med mine naturlige vipper. Nu forsegler vi vores vipper med vores serum. Så er vi altså færdige. Og prøv lige at se en forskel. Så er du altså færdig. Hold op til 7 dage. God fornøjelse. Og her kommer der lige nogle tips og tricks til at øge holdbarheden. Første tip, det er altså at undgå vandkontakt i 12-24 timer efter påføring. Det her, det gør altså, at vores vipper holder meget længere. Andet tip er altså at undgå alle oliebaserede produkter, da det her, det opløser vores bond. Tredje tip er, at når du skal tage dine lashclusters ud af din æske, så brug dine hænder. På den her måde, så risikerer vi ikke at ødelægge vores vippe. Derudover er det ekstremt vigtigt for os at understrege, at dine vipper altså ikke tager skade af at have lashclusters på. Vores bond er altså fleksibel, og det betyder altså, at dine vipper kan gro, uagtet om de er på eller ej. Det var alt fra mig. Har du stadig flere spørgsmål, så er du altid velkommen til at skrive til os. Vi sidder klar til at hjælpe dig.